Hej så sammen, der er hun her, og i dag så vil jeg komme med den her lille video, hvor jeg viser omkring kulnordkraft, fordi at det er et sted i Aalborg, som man kan, som afholder nogle forskellige gratis arrangementer. Så som man kan se, de fleste af dem, de er gratis arrangementer, og, og der er koncerter og sådan noget, som også er gratis, som ligger ved kulnordkraft, som er selvfølgelig Nordkraft, men det er omkring caféen, som jeg anbefaler, at I tog med til. Nogle af dem i hvert fald, fordi det er en gratis arrangement, så hvorfor ikke tage med til dem? Men det jeg lagde mærke til, som jeg var med til, det var den her japansk manga workshop, som også er gratis, som blev afholdt her den 28. og som jeg også skal være med til den 5. og den 12. oktober. Og I kan sagtens være med, altså I selvfølgelig skulle I tilmelde jer, men nu skal jeg så måske være lidt ond og så sige, at I behøver også bare tage, så I kan bare tage det over, og så I behøver ikke tilmelde jer til det. Det var mest for at have pind og papir klar og sådan noget. Det var mest derfor, at man skulle tilmelde sig, men i hvert fald, jeg vil sige det godt, at I godt kan komme med, uden at tilmelde jer i hvert fald. Men i hvert fald, det handlede omkring, at hvordan man kunne tegne manga-figurer. Og jeg var med til det, og den første dag der. Og jeg må indrømme, at det der, det ser så åndssvagt ud, det der. Men jeg også, fordi jeg skulle lære, så skulle lige lære at lave det. Jeg synes bedre faktisk om den her, men det var ikke så god igen. Så var der en anden, jeg lagde mærke til, som også som var en pige. Hvorfor? Jeg lagde mærke til, at alle piger, de er gode til at tegne. Det er mænd ikke. Hvorfor? Nå. Men jeg lagde mærke til, at hun var også nybegynder, når hun tegnede den her. Og jeg tænkte, wow, det er så mega fedt ud i sammenligning med det der. Det så bare svært ud, helt seriøst. Så i hvert fald, jeg var med til at så prøve at se, om jeg kunne finde ud af det der. Og som I kan se, så prøver jeg i hvert fald stadig at lære det. Men i hvert fald, jeg synes i hvert fald, at I burde bare tjekke den her ud generelt på kulnordkraft. Bare google det. Og så håber jeg i hvert fald, at I vil se på nogle gratis arrangementer og så være med til dem. Så, pys!